Velkommen til denne her gennemgang af vores Toolpak 365 Premium pakke i hvor jeg kort lige vil vise, hvordan rapporten er bygget op og hvordan den bruges. Det her er forsiden, som man mødes af, hvor man starter med at vælge sit ønskede regnskab herude. Og jeg kigger på nogle demodata her i dag, som er dem, vi kommer til at tage udgangspunkt i. Og det er selvfølgelig altid med forbehold, når man kigger på demodata, så det er mere et spørgsmål om at vise funktionaliteten i rapporten, som jeg gerne vil i dag. Herover der er der noget mapping, man kan klikke sig over til, som jeg kommer mere ind på senere. Udover så er der en hjælpeside her, man kan klikke ind på, hvor at man i denne her sektion her får forklaret, hvad der ligger på de forskellige rapportsider, og lidt generel information omkring rapporten. Og i den anden side her, der er det mere specifikt på de udsnitsværktøjer eller slicers, som man finder på rapportsiderne, hvor man kan gå ind og sætte forskellige filtre på rapporterne. Forklare, hvordan de er bygget op. Så hernede i bunden, der kan man se, at lige nu, der er jeg logget ind som mig. Det er afgørende for hvordan sikkerhedsmodellen virker i rapporten, at den går ind og kigger på, hvem man er logget ind som, og så får man kun vist det indhold, som man må, så at sige. Sidst kan man se her, hvornår rapporten er opdateret. Det er den 2. oktober, og det er meget godt at holde sig for øje, om data er friske. Det kan man altså se her på forsiden. Men lad os prøve at kaste os ud i det. Hvis vi klikker på den første knap her, Dupont, og så over her på rapporten. Sådan der. Så kan vi se, at det vi bliver mødt herover af, det er en Dupont-pyramide, som har nogle forskellige nøgletal selvfølgelig i sig. Og den måde, at det her det er bygget op på, det er, at man i sin Toolpak hierarkidesigner går ind og vælger et hierarki. Vi har lavet et i vores demodata her, der hedder Toolpak Solutions Dupont. Der går man så ind og definerer nogle sumkoder, som man kan se herover. Og som der står i teksten her, så skal de her sumkodeangivelser altså være på plads. I hvert fald dem, som findes, så at sige. Det kan jo for eksempel være, at man ikke har et varelager, så skal man selvfølgelig ikke lave en varelagersumkode i sit hierarki. Men de andre sumkoder skal være på den eksakte benævnelse, der er angivet her. Og når det er på plads, og data er indlæst, jamen så vil den så kunne finde ud af at stille den her Dupont-pyramide op. Og den kigger selvfølgelig på i den røde kasse en afkastningsgrad her i toppen af pyramiden, som ligesom er affødt af noget en indtjeningsevne herover i den grønne sektion og noget kapitaltilpasningsevne her i den blå sektion. Og hvordan de så bygger op til at skabe en samlet afkastningsgrad. Og der kan man jo så se ned igennem, hvor at det ser pænt ud i forhold til den målsætning, man kigger på. Lige nu sammenligner vi med sidste års data. Det vil sige, at vi har altså vores, vi har vores målsætning her, og så har vi et nuværende tal her. Og hvis i det her tilfælde ligger det så lidt under vores målsætning, og derfor er den rød. Og der er så en analyse, der bliver foretaget herover i forhold til, hvad man har valgt. Man kunne jo prøve at sige, jamen nu vil vi ikke kigge over til dato, nu vil vi kigge månedsvis. Så vil den så skifte, og analysen her vil også skifte på den baggrund. Som man kan se, så skifter den også her til pludselig at være rød i stedet for, når vi kigger på den pågældende måned. Så den herover, der kan man så lige hoppe ind, klikke på den og på det lille ikon heroppe. Sådan der.
Og så får man det over i lidt større størrelse, hvis man vil kunne sidde og læse teksten her igennem. Den næste analyse, vi har, det er en nøgletalsanalyse, som ligger herover, og som altid kigger indeværende måned, i det her tilfælde september, og så kigger den 12 måneder tilbage. Og der kan man så se på de her nøgletal, som er defineret her, hvordan vi ligger i forhold til sidste år, som er den sorte streg i graferne her, og den røde streg, som er budgettet, og selvfølgelig den grønne, som er vores realiserede tal. Og lige nu har vi også en månedsvis visning her, der kunne vi også skifte til for eksempel år til dato. Det kunne også være, at vi vil skifte til en anden budgetversion og sammenligne med. Der har vi lige nu i vores demodata kun en master, så det er den, der giver mening at kigge på her. Og igen er det et spørgsmål om, hvad man har mappet i sit hierarki her, af de her navne, som også fremgik af den mappingoversigt, jeg viste før, som gør, om det her det bliver vist korrekt. Lad os prøve at hoppe videre til resultatopgørelsen her. Der har vi også umiddelbart alle vores udsnitsværktøjer tilgængelige her, så jeg vil lige starte med at gennemgå dem, fordi at vi har valgt at gøre det på den måde, at strukturen er den samme på tværs af alle rapportsiderne, i hvert fald dem, der har med finansdata at gøre, sådan så at slicerne ligger på alle siderne, men der vil være nogle af siderne, hvor at der står, at det er låst visninger, og at man dermed ikke kan skifte, fordi det ikke giver mening i den pågældende analyse. Men her på resultatopgørelsen, der er de alle sammen åbne. Og det man kan starte med her, det er at se, at vi kigger på et rapporteringsår, som hedder 2020. Det vil automatisk rulle fremad, når året skifter. Men det vil rulle på den måde, at de kigger på, om man kører regnskabsår eller kalenderår. Og det samme gør sig selvfølgelig gældende for månederne, og hvordan de er sorteret i visningerne. Så det er generelt for rapporten, at den går ind og smager på, om man kører den ene eller den anden type. Så har vi vores hierarki her, som er det, der kommer fra Toolpack hierarkidesigneren. Der kan vi altså skifte mellem nogle forskellige hierarkier her. Vi kan for eksempel prøve at tage den her. Så vil den vise noget andet her. Og skifte tilbage igen, og så får vi det hierarki, vi havde før. Så der kan man vælge hierarkiet heroppe. Det, der kommer her, det er vores dimension 1 og dimension 2. Der vil også være, hvis det er tilgængelige data, dimension 3 og dimension 4. Vi understøtter op til 4 dimensioner som standard. Der kan man altså også gå ind og klikke enten en eller flere på her, for at se, hvordan det så ser ud. Og det samme i projektet. Så kan vi se hernede, at det den viser nu som standard, det er år til datotal i forhold til sidste år til dato. Og så en afvigelse og et indeks i forhold til den afvigelse. Og der kan man altså så yderligere gå ind i rapporten her og sige, jamen nu vil jeg egentlig gerne lige bore lidt ned i og komme ned på et niveau under her og se, hvordan det ser ud. Det bruger man den her lille pil her til. Og så kan man igen klappe den sammen her på. Og igen, vi understøtter op til 8 niveauer. Så det burde være rigeligt for de fleste. Understøtte det behov, man har. Vi kan også skifte vores sammenligningsgrundlag her til, i stedet for at være sidste år, jamen så kunne det være, at vi gerne vil se det imod et budget. Så smider den budgettet ind i stedet for. Og det kunne også godt være, at vi gerne vil se det kun månedsvis, og ikke år til dato. Og så er det altså denne her måned, man har valgt heroppe, som er styrende for, hvilken måned er det så, vi ser. Sætter den lige tilbage her. Og igen, har man valgt budgettet, jamen så vil man kunne vælge, hvilken budgetversion, der skal være den udgangspunkt for den sammenligning.
Til sidst på denne her vil jeg bare lige vise, at hvis vi nu for eksempel går ned på et niveau hernede af, og så lad os prøve at tage denne her, markere denne her, så får jeg en knap hernede, der lyser, og det er altså en mulighed for at lave noget drill through på denne her linje, for at se, hvad der ligger af poster der. Når vi laver drill through til den niveau 1, det er det, vi kalder for kontoniveauet, så kan vi altså se, hvilke konti det fordeler sig på. Og klikker jeg så på en af posterne her, så kan jeg komme yderligere ned på bilagsniveauet og se, hvad er det så for bilag, der ligger under her. Og den drill-through-funktionalitet kommer jeg ikke til at vise for alle, men det er samme princip som for denne her, at på langt de fleste sider har man muligheden for at gå bore ned i detaljerne fra oversigtsrapporterne. Så hvis vi hopper tilbage igen her, så tager den der. Der er ikke så meget mere i den. Det er lidt samme opstilling som før. Den er lidt mere låst, fordi at det vi kigger på her, det er de seneste 12 måneder, og det er altså inklusiv den seneste måned heroppe, som altid vil være den nuværende måned. Og jeg skal selvfølgelig også lige sige, at den måde vi ruller de her måneder på, det er, at vi siger, hver den 10. der skifter vi til indeværende måned. Så vi skifter altså ikke ved månedsskiftet, men vi giver lige 10 dage, før vi begynder at kigge på indeværende måned. Så i det her tilfælde med september, jamen der skulle vi lige op på 10. september, før vi skiftede fra august til september. Så det er så det, den kigger på her, og så i forhold til de foregående 12 måneder, og en afvigelse og et indeks. Og igen kan vi skifte hierarkiet, og vi kan skifte vores dimensioner her. Og så en grafisk fremstilling af det samme her. Hvis vi klikker herover, så kan vi se, jamen, hvad ligger der på de enkelte måneder i de sidste 12 måneder, som summer op til den kolonne, vi har her. Så har vi en balance, som igen fungerer meget på samme måde. Vi kan skifte perioder heroppe, og vi kan skifte hierarki og dimensioner, og sammenligningsgrundlag osv. Og så har man samme mulighed for at gå ned i detaljerne her og se på, hvordan det ser ud der. Herover er der sådan et vandfaldsdiagram, der viser, jamen, hvis jeg markerer forskellige poster her, jeg kunne prøve at tage mine aktiver, jamen så vil den vise mig, hvordan hvilke dele skaber de samlede aktiver. Så er der en rulle. Igen, seneste 12 måneder, og mulighed for at skifte herop. Ja, det er egentlig det, der ligger i den. Den vil jeg ikke bruge så meget mere tid på. Estimatet, som kommer herover, den går simpelthen ind og kigger på, hvor langt er vi på året. I det her tilfælde september inklusiv. Og der laver den så actuals, og så lægger den budget til for resten af året. Så hvis vi klikker over her og siger månedsvis, jamen så kan vi se, hvad er det, der samlet summer op til det her estimat. Og der kan I se, at den kører actual frem til september, og så kører den budget de sidste 3 måneder her. Det sammenholder den så med budgettet og den valgte budgetversion, man har valgt herover, og så laver den en afvigelse og et indeks på det. Budgetanalysen er der ikke så meget at kigge på i den rapport her, fordi den har som sagt kun én budgetversion, og denne her den er interessant, hvis det er, at man har flere budgetversioner, fordi den går egentlig ind og viser forskellen imellem de budgetversioner, man har.
Så lige her har vi kun en master, men det den vil vise, som, hvis man havde flere, det var, at den kunne vise en revision 1, revision 2, revision 3, og så viser den i ændringskolonner, hvad forskellen er mellem de forskellige versioner. Og herover viser den rent, hvad er de forskellige budgetversioner i forhold til hinanden. Så er der en likviditetsanalyse her, som går ind og kigger på likviditeten. Den foregår lidt på den måde, at man bygger den op selv. Det vil sige, at man går ind under de her rapporteringslinjer, og så vælger man alle de poster, man har, som er likviditetsbærende, kan man sige. Altså påvirker likviditeten. Og heroppe i hierarkiet, der kan man selvfølgelig vælge det hierarki, man ønsker at bruge som udgangspunkt. Og så vil den lave en graf her, hvor den viser forskellen i forhold til sidste måned på de pågældende poster. Og igen et vandfaldsdiagram hernede, der viser, hvordan de summer op. Så går vi over i vores salgsdata her, som ligesom er den anden del af rapporten. Der ændrer strukturen så lidt, fordi at vi kigger på nogle andre data nu. Men det, som vi i bund og grund har, det er på denne her side, der har vi en top kunder efter omsætning, og vi har en top produktgrupper efter omsætning. Og de kan interagere med hinanden, det vil sige, jamen det kunne være, at jeg vil have den her top i forhold til mit computersalg her. Så vil jeg se, jamen det er altså kunde I, der køber flest computere. Det kunne også være, at jeg vil se, jamen hvad køber customer eller kunde O af produkter, jamen de køber sammen også mange computere, og så videre dernede af. Jeg kan også bruge filtrene heroppe. Lige nu er den sat til at vise de seneste 6 måneder. Så kunne jeg sige, at jeg vil kun se danske kunder. Jeg vil også gerne fokusere på den gruppe, der hedder computer. Og så vil jeg sørge mig også gerne nøjes med kun at kigge på nysalg. Og nysalget, det er altså defineret ved, at det er de kunder, som har handlet hos os første gang inden for den periode, vi har valgt herover, det vil sige de seneste 6 måneder i det her tilfælde. Har de handlet på noget tidspunkt før den periode, så vil de ikke tælle ind som nysalg. Og der er så en graf, der viser udviklingen over nysalget her, og fordelingen mellem nysalg og resten. Vi kan også gå ind på vores kunde O her, for eksempel. Klik på den her, og så har vi igen noget detaljeadgang, hvor vi kommer ned til på fakturaniveauet og kan se, jamen, hvad er det præcis, der de har været inde og købe de her kunder. Den sidste, det er produktanalysen, som igen også er en salgsbaseret analyse, hvor vi har sådan et diagram her, der viser vores kvantitet i forhold til enhedsprisen. Og vi har enhedsprisen op af y-aksen her, og så har vi kvantiteten ud af x-aksen, altså den mængde, de har købt. Og størrelsen på boblerne, det er størrelsen på den samlede omsætning. Så hvis vi prøver lige at gøre den lidt mere læsbar, den her, så lad os prøve at tage igen kun de danske kunder. Og lad os prøve at fokusere på computersalget igen. Og så tror jeg egentlig, vi lader den være sådan her. Så det vi kan læse ud af den her lige nu, det er, at vi har for eksempel et produkt heroppe, som har en meget høj gennemsnitspris. Til gengæld så har vi heller ikke solgt særlig mange af dem. Og herude omvendt, der har vi en, som vi har solgt rigtig mange af, og omsætningen er også stor, kan I se på størrelsen på cirklen her. Til gengæld så er enhedsprisen knap så høj. Hvis vi klikker på den, så kan vi se, at den skifter herover også til at vise, jamen i hvilke områder er det, vi har
vi har solgt de her produkter. Og man kunne også klikke her og sige, lad os se, hvordan det ser ud kun i Aarhus. Og igen har vi mulighed for at gå til detaljerne på de valg, vi har taget her. Det var umiddelbart alt, hvad jeg havde at vise. Så tak fordi I lyttede med.